hun har ønsket sig i år. Og dejlig chokoladekager til. You have to sing the place where there is he or she, because okay. Nummer 2. Hvor smiler de, og er de glade. Hurra, hurra, hurra. Men denne dag er også her, for hjemme venter morfar med dejlig chokolade med kager til. Og når de hjem fra skolen går, hurra, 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 så skal de hjem og holde fest og blikke gammer med for gæst med dejlig chokolade.